أستاذنا الكريم الأستاذ محمد معارك. أما الآن لنتقدم بكلمة من القنصل الأردني الأستاذ يوان، فليتفضل مشكورا. God aften alle sammen. Mit navn er Jørgen Carlet, og jeg er honorær konsul for Jordan i Danmark. Og det har jeg været i over 20 år. Det skal I vide. Jeg taler i aften på dansk, for jeg må sige, at mit arabiske er ikke så godt, som det burde være. Men jeg håber, I forstår mig alligevel. Hvad laver man på et honorært konsulat? Jamen altså, når jeg er honorær konsul, så betyder det ikke, at jeg bliver honoreret eller får penge for det. Det kommer sig af Honorary Consul of Jordan i Danmark. Det er et æreserhverv eller erhverv. I dagligdagen refererer jeg til den jordanske ambassade i Berlin, hvor jeg ved ikke, om I er klar over, men der er en ambassade dernede, og ambassadøren hedder Dr. Marcel Tal. Hvad laver man så på sådan en lille konsulat, som er åben fra 9:30 til 11:30 hver dag? Ja, det primære er, at vi legaliserer handelsdokumenter. Det vil sige, samtlige danske virksomheder, som eksporterer til Jordan, de skal ind forbi det lille konsulat i Snaregade nummer 12, det er lige over for Thorvalds Museum. Og så skal de have stemplet alle papirerne af, lige fra fakturer til halal-certifikater osv. Derudover udsteder vi visa til en række forskellige lande, selvfølgelig også danskere, men da vi kun er et lille konsulat og refererer til ambassaden i Berlin, så er der for visse lande, vi ikke må udstede visum til, eller fra, kan man så sige. Der er nogle ting, som igennem de 22 år, jeg har været konsul, som jeg ved irriterer nogle gange jordanerne ganske meget, når de kommer ind på vores konsulat. Det ene er, at vi ikke har noget at gøre med jordanske pas. Det skal videre til ambassaden, så der stopper min bemyndigelse. Vi må heller ikke, nu går jeg lidt i detaljer, men nu siger jeg det alligevel, vi må heller ikke legalisere eller afstemple private fuldmagter. Dem har vi en del af, hvis en jordaner herboende i Danmark meget gerne vil have sin fætter i Jordan til at gøre et eller andet. Det er en privat fuldmagt. Det må vi heller ikke. Og således er der altså en lang række begrænsninger på et konsulat. Så meget af det må vi så sende videre til den jordanske ambassade i Jordan, eller i Berlin. Jeg vil gerne sige afslutningsvis her, at jeg er meget, meget glad for, at der er dannet en dansk-jordansk forening her i Danmark. Jeg har mange gange haft jordanere på konsulatet eller opringninger fra danske sociale myndigheder, som spørger, er der et eller andet sted, hvor jordanerne kan samles, hvor man kan gå hen og være sammen med andre jordanere bosiddende her i Danmark. Det har vi så åbenbart fået nu. Det er jeg voldsomt glad for, for jeg vil ønske den danske forening alt muligt hen og løbe fremover med foreningen. Og jeg håber, at det vil køre rigtig mange år nu, således at jeg også kan henvise jordanere til, som ordtaler sagde, til jeres forening. Held og lykke vel. Tak for det. لنقول لأهلنا في الأردن ولجندنا البواسل ولقائدنا المعظم حفظه الله ورعاه وكل عام وأنت والوطن بألف خير بمناسبة يوم الكرامة. أما الآن فليتفضل الفرقة الموسيقية برئاسة الأستاذ الملحن
ناصر الحربي المعروف بألحانه الأردنية.